Til at starte med, så vil jeg sige velkommen. Jeg håber, I kan se mine slides. Og jeg hedder Christine og er forretningsudvikler for vores strategispor inden for ressourcer og cirkulær økonomi. Og med mig, der har jeg både Rikke, Jens og Jonas, som er nogle af vores specialister her i Force Technology. Og de vil komme på lidt løbende og fortælle om noget af det, vi laver på det her område. Derudover så skal jeg også sige, at mødet det bliver optaget, og I skulle gerne alle sammen være muted og have fjernet jeres kamera, så på den måde så skulle I helst ikke fremgå af noget materiale efterfølgende. Derudover så kan I stille spørgsmål ved at bruge vores Q&A-funktion, og dermed så kan I også både løbende og til sidst, hvis vi når det, have mulighed for at stille et par spørgsmål. Super. Jeg tænker, at vi starter til en snak om kontaktemballage og det, som alt det, som producentansvaret har sat i gang. Producentansvaret for emballage 2025. Hvad er det, vi skal være opmærksom på? Jeg vil starte med at sige en lille smule om producentansvaret, som ligesom sætter rammerne for, at vi alle sammen tænker emballage netop nu, og når man tænker emballage i producentansvaret, hvordan kan vi bruge mindre materiale, hvordan kan vi bruge genanvendt materiale, og hvad er det så, vi skal være opmærksom på? Helt kort, så det udvidede producentansvar for emballage gælder alle virksomheder, der sætter produkter med emballage på markedet. Og dermed så er det den virksomhed, der får ansvaret for emballagen, når den bliver til affald, og står for både det finansielle og det organisatoriske ansvar. Dermed skifter man ligesom ansvaret for, hvem der skal håndtere det, og hvem der skal betale for den håndtering, som vi heldigvis har systemer til at varetage. Producentansvaret træder i kraft den 1. januar 2025, og det er i virkeligheden noget, som gælder i hele EU, men hvor det er op til de enkelte medlemslande at indføre det på deres egen måde. Det betyder også, at de endelige rammer for, hvordan at det skal bruges i Danmark, og hvordan at det kommer til at udmønte sig med det finansielle ansvar, det er nu stadig mangler afklaring. Man forventer, at det kommer til at have økonomiske og helt praktiske konsekvenser for op mod 41.000 danske virksomheder. Og helt overordnet så er formålet med det her producentansvar at minimere affaldsmængderne i Danmark fra emballage og fremme genbrug og genanvendelse. Det, man skal være opmærksom på, er, at det ikke rammer emballageproducenterne, men derimod rammer alle dem, som benytter emballage. Det rammer dem, som sætter produkter på markedet, uanset om det er private label indehaver, om det er dem, der producerer produkterne, eller om man importerer det. Og dermed så har man det her skift i, hvem der har ansvaret, og hvem der betaler for det. Hvad er det så, der er omfattet? Jamen, det er som hovedregel alt. Det er alle emballagetyper, både de primære, de sekundære og de tertiære emballagetyper. Det er alle materialer, både glas, metal, pap, plast, alt hvad I ellers kan komme på. Og det er ligegyldigt, om I sælger til erhverv eller til privat. Der, hvor der så kommer undtagelsen, kan man sige, det er bagatellgrænsen, som man forventer at være på de her 8 tons emballage om året, hvor at man altså ikke skal rapportere og betale for det. Derover så arbejder man i Danmark efter at få den her miljøgraduerede bidrag, hvor at man kommer til at betale et bidrag eller en afgift baseret på det emballagedesign, du har. Og det er noget, der er blevet bygget op for, at man vil belønne de bæredygtige valg, og det kommer lige en lille smule mere ind på. Helt overordnet, så er tanken med producentansvaret, at man betaler for de omkostninger, der reelt er ved at indsamle og behandle emballageaffald i Danmark. Omkostninger til affaldsbehandlingen varierer så baseret på de materialetyper, man benytter sig af,
Og det er så her, hvor at det ikke koster lige meget at behandle pap og plast og glas osv. Og dermed så kommer der til at være et forskel i, hvilken emballage du vælger, og hvad du kommer til at betale. Hver virksomhed pålægges så et ansvar svarende til virksomhedens markedsandel inden for den her kategori. Og det betyder så, at der er en stor interesse i at minimere brugen af emballage, fordi man jo netop betaler per ton. Helt overordnet så kommer man til at skulle betale for affaldsbehandlingen, og der flytter man udgiften fra forbrugeren og alle os, der som privat har betalt for at få hentet sit affald, og over til virksomhederne, der producerer produktet med emballagen. Og der betaler man om alt det, eller man betaler hele affaldsbehandlingen, og hvad det egentlig koster at indsamle og behandle det, sortere, genanvende og afsætte. Så er der administrationsgebyret, som man også kender, og så oven i det, så vil der så være det her miljøgraduerede bidrag, som kommer til at være en miljømæssig omfordeling, der skal sikre incitamentet til at vælge nogle bedre emballageløsninger. Det kan både handle om, at man vil bruge mindre materiale. Det kan også handle om, at man vil vælge monomaterialer, altså materialer bestående af kun ét materiale, for på den måde at gøre det muligere, nemmere at sortere og adskille emballagen fra hinanden. Der kan også være en gevinst ved at ens emballage effektivt kan indgå i en genanvendelsesproces. Det kan for eksempel være, at det hjælper ikke noget, at man opfinder sin helt egen ting, som ikke kan indgå i allerede eksisterende systemer. Og så den her, det sidste punkt herovre, i forhold til at vedholde en høj værdi som en sekundær råvare. Det er nogle af de ting, at man kigger ind i, men som der endnu mangler en endelig model for, hvordan man så vil gøre. Så har vi de her to modeller, som jeg har taget med, som er udarbejdet af Miljøstyrelsen. Og det er fordi, at vi oplever, at man siger, jamen, hvad kommer det så til at koste? Og det ved vi ikke endnu, men vi ved, at det her det er noget af det, der ligger til grund for det arbejde, der allerede er blevet gjort, og måske vil være noget af det, der guider den model, der kommer til at være. Så vi kan komme det måske lidt nærmere. Vi ved, at håndteringen af affaldet skal betales via producentansvaret, så hvad det koster faktisk at håndtere affaldet, kan også være afgørende for, hvad det kommer til at koste at putte det på markedet. Så hvis man kigger over på modellen til højre, så kigger man på afsætningspriser for de forskellige affaldsfraktioner. Og her kan man fx se, at papir og rent metal i gennemsnit kan sælges videre med en positiv gevinst, hvorimod det koster penge at afsætte kombinerede fraktioner, plast. Så over til venstre kan I så se omkostninger for at varetage affald af den her type, altså nettohåndteringsomkostningerne. Det er både indsamling, sortering, genanvendelse og det at afsætte ressourcen, altså den blå søjle fra sidste slide. Og det er det, der skal dækkes ved producentansvaret. Og der kan man så se, at der bliver det dyrere at benytte plast i sin emballage frem for eksempel papir, hvor at nettohåndteringsomkostningen er helt op på 4.364 for plast, hvor det papir kun er på 357. Så det er bare for at sige noget om, at der er altså forskel på de materialer, man går ind og vælger, og hvad det så betyder for den betydning, producentansvaret har for jer som de enkelte virksomheder. Og med det sagt, så tror jeg, at jeg vil runde af her og sige, at det er jo ikke fordi, at vi så alle sammen skal skifte til at benytte papir eller kan bruge pap i sin emballage, men det er i hvert fald noget af det, der kommer til at betyde noget for de omkostninger, I har. Og så vil jeg sende ordet videre til Jens, som vil komme lidt nærmere ind på, hvad er det så for noget lovgivning, man skal være opmærksom på, når man begynder at overveje, om man skal designe sin emballage på en anden måde. Men det er i hvert fald rammerne og noget af det, der har gjort, at alle, eller i hvert fald mange, kigger i de her retninger i øjeblikket. Jamen, det er godt. Jamen, jeg hedder Jens Sending, og jeg arbejder hovedsageligt med fødevarekontaktmaterialer.
Og det er med hensyn til dokumentation og i det hele taget bedømmelse af, om det er fornuftigt, det man har gang i. Så jeg har kigget lidt på, nu hedder det her kontaktemballage, ikke fødevarekontakt, og det vil sige, at vi skal forbi nogle forskellige områder. Men baggrunden for det, det er jo selvfølgelig emballagedirektivets krav om, at der skal være producentansvar, og det giver et meget stort fokus på genbrug og genanvendelse af de her materialer. Og der er jo en stor lyst til, at man kan genanvende dem til det samme formål, altså en til en. Altså hvis det har været fødevarekontaktemballage, så kan det genanvendes til det. Og der ligger selvfølgelig nogle livscyklusanalyser til grund for det her, om det er genbrug eller genanvendelse, der er mest fornuftigt. Men det jeg egentlig godt vil gå lidt ind i, det er de problematikker, der er vedrørende forbrugersikkerhed i det her. Vi har både materiale og kontakt med fødevarer, medicinske produkter og kosmetik. Og det er sådan der, hvor vi kan sige, at der er produkter, vi har direkte kontakt med eller indtager, som har kontakt med en emballage. Og det vi kigge lidt nærmere på, hvad det kan være for nogle problemstillinger, der kan være der. Ja. Først tager vi lige lidt på de relevante lovgivninger og guidelines. Og vi har selvfølgelig emballagedirektivet, som er altså 94-62 med senere ændringer. Vi har fødevarekontaktmaterialeforordningen, hvor der står, at vi skal sikre, at vi ikke bruger materialer, der afgiver stoffer, der kan være til skade for forbrugerne. Vi har en plastforordning. Der har en meget, meget tydelig krav til, hvad det er for nogle stoffer, der må indgå i materialer eller i plastmaterialer, og hvilke afsmeltningskrav der så er til dem. Og så har vi fået en ny forordning om genanvendelse af plast 2022-16-16, som åbner op for nogle nye muligheder inden for plastgenanvendelse, og det vil vi tale lidt mere om senere. Vi har også to andre store områder, og det ene, det er jo på det medicinske område, hvor vi har EMEA's Guideline on Plastic Immediate Packaging Materials, som er en rimelig gennemtænkt guideline, vil jeg sige. Den har lidt alder. Den er fra før plastforordningen, men også dengang fandtes der lovgivning på området. Og så har vi kosmetikforordningen fra 2009, og en vejledning til den, Commission Implementing Decision 2013-674, som alle sammen er kondenseret ned i et ganske udmærket skriv fra Cosmetics Europe fra juni 2019, så det er rimelig up-to-date, hvad der er der. Og det kigger vi også lidt mere på senere i dag. Ja. Lige et lille rist til, eller kig på emballagedirektiv, og det er den her med, at senest den 31. december skal mindst 65, eller 2025, skal mindst 65% af alle emballageaffald genanvendes. Godt. Og når vi taler om 65% vægtprocent af alle emballageaffald, så taler vi altså om 50% af plasten og 75% af papir og pap, der skal genanvendes. I tidligere tider, der havde man også, at genanvendelse, det var jo også til energi. Men det har man fjernet. Så lad os bare tage den næste. Du havde skiftet. Vi skal lige ind tilbage. Så. Vi skal lige ind tilbage. Tak. Senest 31. december 2030 skal vi være op på 70%, og det vil sige 55% af plast og 85% af papir og pap. Det giver nogle problemer det her, fordi hvad kan vi genanvende alt det her plast til? Papir og pap, der har vi faktisk allerede en rimelig høj fraktion, så det går nok en dag. Og der er ikke nogen mennesker med forstand, der vil finde på at anvende papir og pap, eller genanvende papir og pap til direkte fødevarekontakt, eller direkte kontakt med noget. Der er nogle forureningsrisici, men dem kigger vi lige på lige om lidt. Ja. Genbrug, jamen det er jo den oplagte løsning. Hvis man har glasflasker, der kører i dansk retursystem, altså det er rigtig gammeldags glasflasker, så bliver de jo vasket og genbrugt. Det er måske ikke altid den mest hensigtsmæssige løsning,
rent livscyklusanalysemæssigt, men det gør i hvert fald, at man holder ligesom den her del ude. Tidligere gjorde man faktisk også det her med PET-flasker. Der er en del omkostninger forbundet med det her, og der er også nogle mikrobiologiske risici sammenlignet med at producere nye flasker både af glas og PET. Men det er i hvert fald en måde, man ligesom kan sikre, at man har en høj genanvendelse, nu det så genbrug det her. Ja. Hvis vi kigger på genanvendelse af kontaktemballager til nye kontaktemballager, så har vi nogle rigtig gode ordninger for glas. Det kan rengøres og omsmeltes, så har vi altså et produkt, vi kan karakterisere fuldstændigt og ved, hvad der er i. Det samme for metal. Rengøring, omsmeltning, og så har vi det, der svarer til en ny råvare. Når vi kigger ind i papir og pap, så er vi jo lidt i nogle problemer her, fordi emballager til tør fødevarekontakt, ja, den kan vi sådan set godt genbruge. Hvis vi først har haft en fødevare i kontakt med det, for eksempel en pizzabakke, hvor vi har haft en pizza i, så er der nogle organiske stoffer osv., som gør det lidt tvivlsomt, om det her det kan lade sig gøre. Og der er også rigtig mange tvivlsomme stoffer i papir og pap. Og noget, vi ser i alle typer af papir og pap, stort set, det er trykfarverester. Vi trykker ting på, det skal se godt ud på de her emballager. Hvis vi køber en pakke cornflakes eller noget som helst andet, så er det jo ikke en naturfarvet papkasse, de kommer i. Trykt med lidt vandfarve, så det ikke skader naturen på nogen måde. Nej, det skal helst være lidt farvestrålende. Og så får vi altså trykfarverester. Og der kan være nogle mineralske olierester og jamen, simpelthen alt muligt andet. I fraktionen der får vi desværre også en hel del termolabels, både dem, der bliver brugt direkte som etiketter på fødevarer, men også jeres bonger osv. Og derfra får vi et godt tilskud af bisphenoler. Ikke længere bisphenol A, men så har vi så til gengæld fået bisphenol S og F og andre gode ting. Og så har vi så PFAS. De er jo ikke tilladt at bruge i papir og pap i Danmark, hvis de kan afsmitte til fødevaren. Men der er mange andre lande, der ikke har de samme regler, så der, hvis man handler internationalt, altså inden for EU, så kan man faktisk have et problem med fraktioner, der indeholder det her. På plastsiden, jamen PET har vi rigtig godt styr på. Det er et fantastisk materiale at genbruge. Det kan holde til lidt af hvert. Og det er også den eneste PT-autoriserede proces, vi har. Men sammenlignet med polypropylen og polyethylen, så er det jo altså ikke den største fraktion måske. De udgør også ret store fraktioner, og det er nogen, vi skal have fundet en eller anden måde at få genanvendt på. Multilæs plast og multimaterialer, det er jo en helt speciel problemstilling. Vi skal jo nu til at indsamle drikkekartoner. Det er jo et multilæs multimateriale, og der ligger en plast inderst. Det gør, at den kan svejse sammen, og det gør, at den er tæt. Men det har også hidtil gjort, at det har været rigtig vanskeligt at genanvende. Det lader til, at man har fundet en løsning på det. Men også multilæs plast, der er der jo mange problemer i, fordi der har vi simpelthen klæbet forskellige plasttyper sammen. Så det bliver altså ikke, det er ikke nemmest ting i verden med at gøre. Også derfor, vi ser den her, hvis vi kan gå over i monomaterialer, så er det altså nemmere. Og så er der lige en ting til, at selv hvis vi har et eller andet closed loop, og der kan udtage, selvom det ikke er et fødevarekontaktmateriale, så kan udtage Arlas mælkekasser som eksempel, så vil i det øjeblik, man skrotter de her mælkekasser og genanvender dem, som produktionsskrot, altså i nye mælkekasser, der skal man passe meget på ikke at få for meget med, fordi så bliver de tekniske egenskaber altså udfordret temmelig kraftigt. Så der er en hel del udfordringer i det her med genanvendelse. Nu fokuserer jeg meget på plast, og det er med god grund, fordi det er nok den fraktion, vi får mest fornøjelse af og hygge os med de næste år. Ja. Hvis vi tager fødevarekontaktemballagerne, jamen så har vi jo som sagt mulighed for genbrug af glasflasker i vores retursystem. Og man kunne også forestille sig, at man gik over og begyndte at genbruge PET-flasker, ligesom man har gjort tidligere. Der er nogle lidt problemer i det der med at genbruge PET-flasker. Ikke?
når man genbruger flasker en til en, jamen, så får du endnu større risiko i forhold til det her med, at jamen, så er der lige nogen, der har synes, det kunne have været hyggeligt at opbevare Roundup, eller et eller andet sækgift, eller Platan, eller hvad det nu har lige stående. Og så tænker de, nå, nu skal vi ikke bruge den flaske mere, så den panter vi. Og man tænker, det er der ikke noget ret tænkende mennesker, der kan finde på, men jeg tror nok, dansk retursystem har en anden opfattelse. PT er der ingen mulighed for genanvendelse af andre plasttyper end PET. Men der er åbnet for det i forordningen om genanvendt plast. Men det kræver for det første, at der er et certificeret indsamlingssystem. Kun fødevarekontaktmaterialer tillades, hvis det er andre materialer end PET. For PET der er der til et 5% ikke fødevarekontaktmaterialer, eller ikke fødevarekontakt PET. Fordi alt PET i princippet er fødevarekontakt egnet. Men hvis vi kigger på polyethylen, polypropylen og så videre, så skal det altså være fødevarekontakt materialer, vi tager med at gøre. Det kræver ret omfattende validering af selve processen, rensning og så videre, og få adskilt tingene, og også en omfattende batchverifikation ved indholds- og afsmitningsanalyser. Og det er specielt indholdsanalyser, man vil gå efter. Fordi der kan være mange ting, og specielt med papir, eller så med polyethylen og polypropylen. Jamen, det lyder som om, det er sådan to fraktioner, og det er polyolefiner begge to, og det er vel sådan cirka det samme. Men det er der absolut ikke. Der findes mange, mange varianter af det her, og i det øjeblik, man begynder at blande dem sammen, så sker der interessante kemiske reaktioner nogle gange. Så det bliver lidt en cocktail, man får ud. Så derfor det her krav om batchverifikation ved indholds- og afspændingsanalyser. Og jeg kan lige som en sidebemærkning her komme med, at hvis I ser noget som helst fødevarekontaktmateriale på markedet, der består af genanvendt plast, som ikke er PET og ikke er lavet EU, så kan jeg ikke se, hvordan de kan være lovlige. Så. Papir og pap. Der er rigtig mange fraktioner, der er for forurenet til, at de kan genbruges til fødevarekontaktemballager. Og vi har som sagt et specielt problem i forhold til trykfarver. Og så har vi altså også et problem, der hedder, at de her affaldsstrømme med papir og pap, de bliver generelt ret sammenblandet. Jeg vil ønske, at de her termopapirbonger der, de kunne gå et forsvind, for de er virkelig et problem i forhold til bisfenolforureninger. Men det er også derfor, jeg regner ikke med, at vi kommer til at se den helt store genbrug, direkte genbrug papir og pap til fødevarekontaktemballage, medmindre man bruger en barriere, og så er man sådan lidt, så begynder man at komme lidt på tværs i det her. Så der er nogle muligheder. Yes. Plastmaterialer til farme, det er jo også interessant. Novo, de indsamler faktisk brugte pinde, men det er sådan en slags semi-closed loop, og pindene har jo ikke i sig selv produktkontakt, så det er sådan set ikke kontaktmateriale som sådan. Hvis vi kigger på anvendelse af genanvendt plast i produktkontakt, så vil jeg sige, at det vil næsten være udelukket. Altså bortset fra kosttilskud, og det er sådan set ikke rigtig fødevare. Måske kunne man forestille sig, at man kunne bruge en food-grade genanvendt plast til noget almindeligt, sådan som panodiler eller altså sådan den type piller. Men problemet er, at alle emballager de skal kvalificeres. Og problemet med genbrugsplast, det er, at der er batch-variation, der gør, at det kan man sådan set ikke rigtig i praksis, sådan som jeg ser det. At en emballage er egnet til fødevarekontakt, det er nemlig ikke altid tilstrækkeligt til, at vi kan vurdere, om den også er egnet til farma. Vi har set rigtig mange sjove ting. Og vi har set et eksempel, hvor man har brugt fødevarekontakt egnet plast til en emballage, og så viste det sig bare, at der migrerede altså noget fra den her plast over i medicinen, som deaktiverede de aktive stoffer, der var. Så derfor skal man kvalificere sådan nogle emballager med stabilitets- og aktivitetstest på produkterne. Vi ser også scalping, som det hedder, og det er simpelthen, at aktive stofferne måske bedre kan lide at være i emballage,
end de kan lide at være i det produkt, man har. Og der kan de så vandre ud. Og det er altså også problemstillinger, vi kan se i andre sammenhæng, både fødevarer og i kosmetik. Og så migration af stoffer til farmaceutiske produkter, der skal direkte i blodbanen. Det er altså en af de områder, hvor vi skal være meget påpasselige. Og der skal vi jo ind og lave en screen for afsmitninger, og så lave en toksikologisk vurdering på, hvad der kan være. Og der skal laves forskellige test på cellekultur osv., for at finde ud af, om de her ekstrakter de har en uheldig effekt. Så tanken om at bruge genbrugt eller genanvendt plast i den her sammenhæng, den er nok derhen, hvor det er ikke noget, vi der er ikke noget, vi alle forventer kommer til at ske. Jeg kan simpelthen ikke se, hvordan det skulle lade sig gøre og styre det her. Ja. Lige for at riste det op, så har vi sådan et uddrag fra den lukke, vi talte om før, med hensyn til de data, der skal indgives til myndighederne i forbindelse med, at man skal bruge en emballage til medicinalprodukt. Og hvis det er et ganske almindeligt for alle plastmaterialer, som der står, det er også til piller osv., så skal man have det kemiske navn på materialet, og man skal vide, hvad det er for nogle monomerer, der bliver benyttet. Hvis vi så går over og siger, at det er ikke non-solid active substances og non-solid medicinal products, og det er altså ikke et fast stof, så skal der lidt mere på, og det er faktisk en fuldstændig sammensætning, man skal oplyse. Så ja, hvis vi tager det næste slide, så går den lidt mere i detaljer med, hvad det er for nogle specifikationer, der skal være på det. Og man skal for eksempel identificere the main additives in particular those which are likely to migrate into the contents, such as antioxidants, plasticizers, catalysts, initiators, etc. Farver skal identificeres, and the nature and amount of extractables based on the results of the extraction studies. Det skal også angives. Så der er altså en hel del krav til, hvad man skal oplyse. Der er en paragraf, der lige kommer bagefter. This information does not need to be whole. Does not need to be part of the in-house specification of the plastic packaging material. Is used if the plastic packaging material is used for non-solid medicinal products intended for oral or topical, og det topical det betyder på huden for eksempel, except ophthalmic, det vil sige i øjet, administration, or for non-solid active substances where the supplier can certify compliance with the foodstuffs legislation. Der er altså nogen her, hvor man kan sige, jamen, der refererer de også over til fødevarekontaktmaterialforordning. Og siger, jamen, så hvis det er til noget, der skal indtages oralt eller bare spørges på huden, så er det sådan set fint, der overholder fødevarekontaktmaterialreglerne. Ja. Og det leder sådan lidt over til plastmaterialer til kosmetik. Fødevarekontaktmaterialreglerne, det er dem, vi typisk anvender som reference. Det er helt generelt i branchen. Det er det, man går efter. Men det er ikke et krav, at materiale skal være egnet til fødevarekontakt. Jeg siger, at for sådan noget som stay-on-produkter, og det vil sige cremer og den slags, der giver det sådan set rigtig god mening, at det er fødevarekontaktkravene, man går efter. Fordi hvis der er noget i de her produkter, jamen så vil de også komme overhovedet. Til shampoo og sæbe og sådan noget, der kunne man måske bedre se, om en genanvendt plast i polypropylen eller polyethylen kunne anvendes ud fra en risikovurdering. Ligesom for farma, der skal vi have en konkret risikovurdering for emballage. Og ved anvendelse af en genanvendt plast, der ikke er et fødevarekontaktmateriale, så vil det altså være nødvendigt at gentage den her risikovurdering for hvert emballage batch ud fra det, de oplysninger, man får. Og der må sige, hvis det er en fødevarekontaktemballage, så kan man bruge den risikovurdering, som producenten har lavet, det kan man jo ikke, hvis det ikke er. Så det er nok ikke så realistisk.
Vi ser en del anvendelse af havplast og andre sjove ting, der er indsamlet i Asien. Og den her slags fraktioner, det er altså meget, meget problematiske i forhold til, hvad de reelt indeholder. Der kan være alt muligt i det her. Og vi ved ikke, hvad det er. Så der kan være andre ting over, som vi ikke er så interesseret i. Og så lige en sidste ting der på det, altså det er, selvom en plast den er egnet til fødevarekontakt, så er det altså ikke sikkert, den er egnet til et kosmetisk produkt. Og hvordan kan det så være? Jo, altså kosmetiske produkter, de indeholder nogle stoffer, som nogle gange kan være ret reaktive overfor plastmaterialer. Så hvis der sker en nedbrydning af plastmaterialet, så vil det jo de nedbrudsprodukter komme over i produktet, og det er ikke så heldigt. Og vi har lige et lille slide omkring lovgivning også. Og det er sådan set et citat fra den her Commission Implementing Decision. Og jeg vil egentlig godt hoppe ned til der, hvor der står ABC. The information on relevant characteristics of the packaging material in direct contact with the product shall allow an estimation of potential risks. Relevant characteristics could include, for example, the following: composition of the packaging material, including technical substances such as additives, technically unavoidable impurities, and possible migration from the packaging. Det, som ligesom fortæller os her, det er, at altså, vi skal sådan set vide, hvad der er i. Havplast? Nej, det ved vi ikke. Så der kan vi tage den næste. Nå, var det det? Nå, så er det lidt mere. Vi står jo altså i nogle situationer her, hvor vi har et helt generelt problem i forhold til genanvendt plast, det er, at det er ret svært at karakterisere det. Men det arbejdes der faktisk rigtig meget på. EU er fuldstændig klar over, at hvis det skal lykkes at opnå den grad af genanvendelse, man gerne vil, så bliver man nødt til at finde nogle måder at få genanvendt nogle af de her plastmaterialer, også over til fødevarekontaktmateriale og lignende. Og derfor har man jo altså lavet en ny genanvendt plastforordning, og i den der har man altså åbnet op for nogle måder at gøre tingene på. Men det kræver analyser, og det kræver viden om materialerne. Og der har jeg jo så heldigvis nogle kolleger, der er ret skarpe lige på det punkt. Derfor vil jeg nu give ordet videre til Rikke. Yep. Jeg hedder Rikke Gelardi, og jeg arbejder som specialist her på FORS med kemiske analyser af blandt andet organiske forbindelser, og for eksempel migrationsanalyser og lignende til de her typer emballager til for eksempel plast, eller særlig plast. Ja. Og vi har lige, det er bare et lille kort eksempel på, hvordan sådan noget her ser ud, og hvordan vi går til det, når vi skal for eksempel karakterisere plasten, eller se på, hvad der migrerer ud. Som Jens fortalte, så er der en række regler i fødevarekontaktlovgivningen omkring migration for eksempel. Og det er den, man tit går efter, også når man skal kigge på emballager til andre typer. Fordi det er her, den simpelthen er nedskrevet så specifikt, og det er også her, der er høje renhedskrav. Ikke i stil med farmakravene, men nogenlunde høje renhedskrav trods alt. Og der er blandt andet specificeret de betingelser, som sådan nogle her migrationsanalyser skal foregå ved. Altså hvor man kigger på, hvad der kommer ud af plasten til for eksempel vand, eller den fødevare, det nu skal være i kontakt med, eller noget, som vi kalder fødevaresimulanter, som kan være noget, der ligner fødevaren, og som man bruger til ligesom at agere fødevare. I stedet for, at du måler på osten, så måler du måske på en olivenolie, der har cirka samme egenskaber som osten, eller hvad det nu kan være. De er betingelserne for den type ting er angivet i lovgivningen, og der er også angivet grænseværdier for nogle af de her migrationer, for eksempel for det, der hedder total migration, som er, hvor man ikke finder ud af, hvad det er, der kommer ud, men det er bare ikke flygtige stoffer, hvad den mængde, der totalt kommer ud,
det er ikke så spændende. Det ender som regel bare med et tal i forhold til overfladen af den emballage, man nu kigger på. Men der er en grænseværdi for det. Og så er der grænseværdier for den specifikke migration, altså migrationen af et bestemt stof. Både for nogle udvalgte grundstoffer, f.eks. aluminium, nikkel, kobber, bly. Den varierer lidt afhængig af, hvad det er. Der er nogle af dem, som vi slet ikke har lyst til at komme ud. Krom for eksempel er den lav for. Og så er der noget, hvor det er lidt højere, hvor det er tilladt. For eksempel står der også angivet, at natrium er fint, men der er ikke angivet en grænseværdi for det. Og så er der for en lang række organiske stoffer, og det er 1000 plus, mener jeg. Det er i hvert fald lidt den omegn. Ja. Så de her forskellige potentielle migrerende stoffer, det kan være alt muligt, der er i plasten. Det kan både være forureninger fra processen, og særligt når det er genanvendt plast, så kan det jo være noget, der er kommet ind i plasten i genanvendelsesprocessen eller forbrugerne. Det kan være noget, der allerede var i den plastfraktion til at starte med, altså den flaske, som din sodavand kom i, et additiv, der allerede var i den. Og det kunne for eksempel være nogle solventer, blødgører, ser vi meget, diverse pH'er, smøremidler, antioxidanter og andre oligomerer eller polymerer, og så som sagt metalioner. Og der er bare et par eksempler her, men der er jo mange at tage hensyn til. Og særligt når vi taler genanvendt plast, så, og det ikke er fra fødevarekontaktmaterialer, så kan der jo være nærmest alt mellem himmel og jord. I hvert fald, hvis det kommer uden for EU, eller i særlig grad, hvis det kommer uden for EU. Ja. Så her er det bare lidt mere i dybden med, hvordan nogle af sådan nogle analyser kan se ud, og hvad vi typisk kunne finde på at lave. Her med analyser af nogle polyethylener og polyethylen-polypropylen blandinger fra to forskellige kilder. En, der er fødevarekontaktmaterialer, og en, der ikke er. Hvor vi først har lavet screeninger af selve plasten, altså ikke hvad der kommer ud af, hvad der migrerer ud af den, men bare på, hvordan ser plasten ud i sig selv. Både for de udvalgte grundstoffer med X og F, og så for flygtige og semiflygtige organiske forbindelser med den teknik, der hedder GCMS, gaskromatografi med massespektrometer tilkoblet. Ja, og så laver vi analyser af migrationsvæskerne, så vi kigger både på plasten ren, og så laver vi også analyser af selve migrationsvæskerne. Og det gør vi med GCMS, og så for de flygtige forbindelser, og så med ICP-MS eller OIS, men ICP-teknikker, som er det, vi bruger til at kigge efter de udvalgte grundstoffer og metalionerne. Og så derudover så typisk total migration. Men det vil jeg ikke gå så meget ind i her. Ja, så for eksempel her, hvordan data kan se ind med at se ud for en indledende screening af nogle af grundstofferne. Der måler vi en meget lang række grundstoffer. Jeg har udvalgt dem her, hvor der ligesom er grænseværdier for i fødevarekontaktmateriallovgivningen. Og der kan man se på grafen her, der er repræsenteret et par grundstoffer, den vægtprocent, de ligesom er i plasten. Og der er de to fra ikke fødevarekontaktmaterialer, en HDPE og en HDPE med noget polypropylen indblandet, fra ikke fødevarefraktionen, og så en HDPE med PP indblandet, som er fra fødevarefraktionen, som er den mørkeblå. Og de to, der ikke er fødevarekontaktmaterialer, der kan vi se, de indeholder en del aluminium og en del jern. Og så den, der har PP indblandet, indeholder ret meget kobber i forhold til de tre andre. Men ellers så er der ikke så frygtelig meget i. Altså vi er nede i, kan se, det der er højst indhold af, det er aluminium af de her udvalgte grundstoffer. Der er selvfølgelig masser af andre grundstoffer i, men det der er mest her, er aluminium i HDP-fraktionen med PP, der ikke er fra fødevarekontaktmateriale, og der er cirka 0,2%. Så det er ikke voldsomme mængder, men det er stadig noget, der kan migrere ud. Så derfor så kigger vi så også på, okay, hvad er det her, kommer så faktisk ud? Og her der ligner materialerne relativt meget hinanden. Og når vi så kigger på migrationsvæskerne, så kan billedet så være et andet. Så hvis du lige vil klikke lidt videre, Christine. Der kan så være en ret stor forskel i den opførsel, vi ser.
Her er grafen til venstre stadig, hvad der faktisk var indholdet i plasten, og til højre ser vi nu, hvad der så kommer ud. Og så er der de røde linjer på, det er der, hvor grænseværdierne i lovgivningen er. Og de ligger, grænseværdierne er defineret i simulanterne, så derfor så man måler i den migrationsforskel, den simulant, man nu kigger på. Og der kan man se, at selvom de lignede hinanden ret meget, så er der ret stor forskel, når vi kommer herover i, hvad der så faktisk kommer ud af plasten, selvom det er sammenlignelige plastfraktioner. Men i dem, der ikke kommer fra fødevarekontaktmaterialefraktionen, der er der kommer der en del aluminium og jern ud, og så kommer det kår, vi så over i screeningen, det kommer også ud her, og der kommer ret meget ud. Heldigvis er grænseværdien ret høj, men der kommer en del ud. Og derimod så ser vi for eksempel ikke, at det aluminium og det jern, vi så i den mørke blå over til venstre i fødevarekontaktmateriale, det kommer så åbenbart ikke ud, når vi så faktisk kigger på migrationsvæskerne. Så det kan godt være, at den indledende screening lignede, men der er tydeligvis en forskel i plasten. Her er der ikke noget, der overskrider lige umiddelbart. Og der er nogle af de grænseværdier, der er ret lave, der er på grænsen af, der hvor man måler typisk. Men det så overraskende fint ud begge dele. Det kan jo så godt være, at der er nogle andre problemer. Så derfor så kigger vi for eksempel også på de organiske. Det organiske indhold i plasten, og der laver vi det, der hedder en GCMS-screening, og der får man det her ud, det er et kromatogram, hvor man måler på, hver eneste top repræsenterer ligesom et stof, der kommer ud, og der gør man det, at man, altså når man kigger på plasten ren, så ekstraherer man med et eller andet organsolvent, og så analyserer man den, og der ser vi, at for dem, der ikke kom fra fødevarekontaktmaterialefraktionen, at den ene, den med PP indblandet, der var der, hvis du lige klikker lidt videre, Christine. Ja, der, det er det kromatogram, I ser her, hvor der for eksempel er meget højt indhold af 3 antioxidanter. Og der, for den, der ikke havde PP i, der er der cirka 15 forskellige forbindelser, men den, der er vist her nedenunder, der er der over 50 forskellige ting, vi måler. Og det er altså bare med den her ene teknik. Der kan sagtens være alt muligt andet også, som vi ikke nødvendigvis kan måle med GCMS for eksempel. Og som sagt også metalioner, og alene her, der ser vi 50 forskellige indholdsstoffer. Det er blødgører, det er primært antioxidanter i det her tilfælde. Det kunne også være farvestoffer, som vi ikke ser her. Det er alt muligt. Og spørgsmålet er så, er det noget, der kommer ud, er det noget, der er problematisk for den, det emballageform, man nu har tænkt sig. Så der laver man også typisk et migrationsstudie. Så hvis du går lidt videre. Der gør man det på samme måde, men så måler man efter, at der ligesom har været den her væske i kontakt med plasten. Og der ser det sådan her ud før, og når vi så måler bagefter, så ser vi nærmest ingenting. De her to, de er på samme skala, så det skulle være sammenligneligt. Ja. Og der er, man ser lidt, men det er bare så langt ned på bundlinjen, at vi ikke kan se det. Og for de to, der ikke var fra fødevarekontaktmateriale-fraktionen, der er der så, der var før, var der 15 i den uden PP og 50 i den med PP. Og nu er der, fandt vi henholdsvis, hvis du lige klikker en lille smule videre, Christine. Henholdsvis, der fandt vi 2 i den med PP, der så faktisk kom ud af de 50 stoffer, vi målte før. Og 5, der i den uden PP. Så der kan være meget stor forskel. Altså der, og det er så ikke nødvendigvis heller de samme ting, vi måler bagefter. Det kan godt være, at der var noget, der overvejende kom ud, når vi kiggede på den rene plast. Og når vi så kigger på simulanterne, så er det måske nogle helt andre ting. Så de 5, vi måler her, når der i den fraktion, hvor der ikke er PP i, det er ikke nødvendigvis 5 af de 15, vi målte før. Det kan også være 5 nye. Så det betyder, at når man, altså selv når vi kigger gennem en plast, der kan være en skov af ting i. Der kan være... ja, alle mulige blødgører, selv hvis det kommer uden fra EU, kan der være alle mulige antioxidanter, ting som vi måske ikke kender, hvor vi har svært ved at identificere det, og, det er sådan, og derfor så er det så vigtigt det her med at kigge på affaldsstrømmene, kigge på, hvor kommer dine fraktioner fra, og så i det her tilfælde, som er P og PP, for eksempel batchverifikation, som Jens han talte om tidligere. Så det var lidt om, hvordan vi så faktisk kigger på det, når vi skal evaluere den her del af emballagens egenskaber. Yep. Yep. Så vil jeg tage over på næste del.
Jeg hedder Jonas Hansen, og jeg arbejder her på Force Technology som polymerspecialist og arbejder tæt sammen med Rikke, hvor vi komplementerer meget vores analyse egenskaber sammen. Jeg vil fortælle lidt om, når man nu så har fundet muligt alternativ til den emballage, man har brugt tidligere. Hvordan kan man så undersøge, om den stadig performer, som man forventer? Yes. Og hvorfor er det egentlig vigtigt at tænke over det her? Simpelthen af den simple grund, at når man laver et ændring i et materialeskift, så ændrer man simpelthen også egenskaberne af det emballagen. Og der er nogle eksempler på ting, der kan ændre sig. Det kan for eksempel være smeltepunkt, det kan være noget mekanisk styrke, eller det kan være holdbarhed i nogle forskellige miljøer. Og det er noget, jeg vil komme lidt ind på i præsentationen. Så ved at tænke over de her ting, så kan man risikere eller minimere risikoen for fejl ved at tjekke, at materialet stadig opfører sig, som man ønsker. Og hvis vi kigger særligt på, for eksempel hvis man har brugt genbrugsplast, så er der også nogle særlige udfordringer ved det. Det kan for eksempel være, at det man har, det har været forskellige, det er en blanding af forskellige plasttyper, hvilket jo kan påvirke de mekaniske egenskaber af plasten. Det kan være, at det så måske er rent det, man har fået med, hver gang man genbruger eller forarbejder plast til genanvendelse, så nedbryder man det en lille smule, hvilket også påvirker kvaliteten af plasten. Og man kan være, være uheldig, at det kan være lidt forurenet af de her non-intentional added substances, som man kalder for NIAS. Og alle de her ting, de gør jo så, at man risikerer at komme i klemme med nogle af de lovgivninger, som Jens Linding har fortalt dig tidligere om i dag. Ja. Så hvis man vil tjekke om plasten stadig har de rigtige egenskaber, så er der et eksempel her. Og det er jo, at vi har noget, ofte så skal emballage være meget tæt. Vi ønsker ikke, at der er noget udefra, der kommer i kontakt med det, vi har emballeret nødvendigvis. For eksempel med fødevarer eller med medicin. Og en meget anvendelig teknik, man kan bruge til det, det er, at man kan lave sådan en tæthedstest, som vi laver herude på Force Technology, efter den her standard ASTM F2096. Og den går kort fortalt ud på, at vi tager en emballage og laver et hul i den, og så puster emballagen op med luft og propper den ned i en balje med vand. Så ser vi så, om der kommer luft ud af emballagen i form af nogle bobler, eller ja, i form af bobler. Og så kan vi se, om der på den måde, om emballagen den ligesom fejler i at være tæt. Hvis man opdager, at der er en utæthed, så er det jo nærliggende at spørge om, hvorfor er den her utæthed opstået. Og der kan være flere årsager til det. En af årsagerne kan være, at måske svejsningen har været forkert. Det kan være, at materialet ikke har haft den styrke, man har beregnet, man skulle have haft. Eller at materialet har måske været udsat for nogle af de her miljøer, som der har påvirket på en negativ måde. Så for eksempel med om undersøge, om materialet har den rigtige styrke, så kan vi kigge på de mekaniske egenskaber. Det siger også lidt om materialet er blevet skørt. Med de teknikker, vi kan bruge der kan vi lave noget som træktest og noget bøjtest og noget kompressionstest, som fortæller henholdsvis, hvor meget et materiale kan tåle at blive trukket i, eller bøjet, eller trykket sammen, før det går i stykker. Hvis nu man for eksempel også skal have noget frossen emballage, eller noget andet hårdt emballage, så kan man lave noget, der hedder også en kav-slagtest, som vurderer, hvor godt materialet er til at modstå slag. Så at sige. Og det giver også en idé om materialet er blevet skørt, og derved nemmere kan lave revnedannelser. Og så et andet aspekt, det kan jo være, at man kigger på smeltepunkterne. Og der tænker man, smeltepunktet på mit emballage, det er måske ikke noget, der er det vigtigste, men det kan det faktisk godt kan være. For hvis nu man for eksempel har brugt noget genbrugsplast, der har et lidt lavere smeltepunkt end ens det plast, man har brugt tidligere. Så hvis nu man for eksempel har nogle plastinnerliner, man har brugt i nogle sække, så hvis smeltepunktet ligger lavere, og man ikke har justeret sin produktion for det, så kan det give problemer med svejsningerne, at simpelthen at sækken den smelter for meget, sådan så at, eller at
inderlineren smelter for meget, så når man lukker sækkene sammen, så er det ikke alignet, som det skal være, og så kan det give fejl i lukningen af sækkene. Og det kan være et problem. Og det er ikke kun plastinderliner, det kan være vigtigt. Det kan fx også være, at hvis nu at smeltepunktet har været for højt, eller ens produktion, så kan det være, at eller for højt i forhold til, hvad ens produktion har været optimeret til, så kan man jo fx opleve, at emballager til pålæg eller tobak eller andre små dele, at de simpelthen ikke lukker, fordi plasten så ikke når at smelte. Så derfor kan det være en god idé at lige at tjekke, at smeltepunkterne de er, som de skal være. Det er heldigvis meget nemt. Det kan vi gøre relativt hurtigt på vores på sådan et DSC-instrument, som der er vist her til højre. Og det er også noget, vi kan lave hurtigt herude. Så, så det næste del, det er jo selvfølgelig også at være sikker på, holder emballagen også til de forskellige miljøer. Det kan være, at ens emballage skal kunne bruges til det skal holde til noget sollys, eller noget varme, eller noget kugle i længere tid, eller i perioder. Og der kan man så bruge noget accelereret klimatest til at tjekke det. Det kan være, at man kan simulere produkterne over for holdbarhed over for UV-lys eller kunstig sollys. Vi kan også simulere produktens holdbarhed over for fugtighed, varme og frost. Og hvis nu man fx har nogle cremer eller noget andet, så man vil vide, om ens plads kan holde til det, så kan vi også lave accelereret klimatest til at bruge til at lave en form for accelereret kemikalie resistenstest. Og når man så har udført de her tests, så kan man så efterfølgende tage de eksponerede prøver, og så se, om de stadig har den styrke, som man ønsker. Vi kan se, om de har fået synlige skader, og man kan se, om de stadig er modstandsdygtige over for oxidation. Og så er der også nogle eksempler på næste. Og Jonas, nu tror jeg lige, din lyd den forsvandt. Jonas? Yes. Jonas? Jonas? Vi kan stadig ikke høre dig. Kan du tage din lyd ud? Nej. Okay, Jonas, han kommer tilbage lige om lidt med de her test, men det kan være, at vi lige går et par skridt frem til opsamlingen, og så kan Jens måske sige lidt om, hvad er det så, vi skal gøre? Fordi når vi nu står over for hele det her producentansvar, og man som virksomhed har lyst til faktisk at kigge ind i mulighederne for ens egen emballage, hvad kan så give mening? Som jeg har taget Rikkes plads, så okay. Nu. Ja. Okay, jamen så går vi lige lidt tilbage. Det beklager vi. Hvor hoppede den ud henne? Her. Ja, yes, så det er nogle eksempler på nogle anvendelser, hvor man kan kigge på de her klimatest. Og det kan jo for eksempel være, hvis man har de her flerlagsfolier, så kan det måske være en god idé at tjekke på, om man har den rigtige, om det kan holde til de forskellige former for, eller forskellige fugt, temperatur eller frost. Det kan også være, at man skal tjekke, at ens materialer rent faktisk kan holde til noget UV-lys. Og det er ikke sikkert, at man tænker, at det lige er oplagt, hvis ens materiale måske bare skal stå på en hylde i supermarkedet eller noget den stil. Men det kan jo for eksempel være under opbevaring, at det står et sted, hvor der kan blive udsat for noget sollys gennem nogle vinduer. Og der er det måske vigtigt at være sikker på, at den ikke smuldrer, pladsen ikke smuldrer, når det er udsat der. Og det kan selvfølgelig også være at god idé at tjekke, at bliver ens emballage påvirket af enten de forskellige miljøer, som det bliver udsat for under transporten. Bliver der varmt i den lastbil, de kører i, får det noget til at smelte, eller bliver det koldt, så det bliver skørt materialet. Det kan jeg også hjælpe med at finde ud af. Yes. Og så kan vi selvfølgelig også for at være sikker på, at ens materiale opfører, som det skal, så er det også vigtigt at tjekke, at man har det rigtige materiale. Og der har vi for eksempel et instrument her, der hedder FTIR, hvor vi kan bruge infrarødt lys til at se de forskellige bindingstyper i prøven. Så får man et spektrum, der er vist her til højre,
og de er meget karakteristiske for de givne materialer, og på den måde kan man se, hvad man har. Den er også ret smart i, at man for eksempel kan se, hvis der sker nogle kemiske ændringer i materialet. Så i det her eksempel på noget PE, der kan man se op i det øverste hjørne, at der begynder vi at få noget signal fra noget oxidering. Så det er en meget effektiv metode. Og det er selvfølgelig vigtigt at vide, at man har det rigtige materiale, ellers så opfører det sig ikke, som man ønsker. Yes. Og så lige til at slutte af med, så kan vi se, eller så har vi fået at vide fra DTU, at de har fået købt et nyt 3D-røntgenmikroskop, der kan lave 3D-røntgenmikroskopi af materialer med lav densitet. Det er oprindeligt udviklet til at kunne måle på væv, men vi regner også med, at det er noget, de kunne bruge til at skille forskellige polymerer og pap og andre lette materialer ad, og eventuelt se luft i dem. Og det er jo meget interessant, fordi så vil man jo kunne se forskel på forskellige plasttyper i ens emballage, og man vil kunne for eksempel scanne sådan medical devices i plastmaterialer, og man vil kunne scanne emballage med indhold, og så se forskel på emballagen og med indhold, og det indhold der i, som for eksempel kunne være medicin eller mad. Det er noget, der bliver udviklet på DTU lige nu, men det er noget, der har nogle mange spændende applikationsmuligheder. Yes. Og så tog jeg lidt forskud på goderne, men jeg vil stadig lade Jens sige lidt om, hvad er det så, vi skal have for øje? Hvad er ligesom de gode råd? Ja, altså hvad skal vi gøre? Lad være med at få tvivl først. Gode råd, jeg kan komme med herfra. Den er på. Hvis vi ser på fødevare- og kosmetikemballagerne, når vi nu har fået kigget på alle de her aspekter med, jamen, der er nogle fysisk-kemiske egenskaber, vi skal være opmærksom på. Der er også det rent afsmætningsmæssige, vi skal være opmærksom på. Og det har Rikke og Jonas jo fuldstændig styr på. Så der vil være oplagt muligheder i den nye genanvendelsesforordning, når man først får styr på indsamling, behandling og dokumentation. Og det skal jo selvfølgelig foregå i samarbejde med nogen, der kan bistå med den nødvendige kemiske eller rådgivning, og det mener jeg, det vil være oplagt at spørge Jonas og Rikke om det. Der er selvfølgelig også andre fiskefarvand. Det er også fint med det her krav om genanvendelse, men jeg tror, man skal begynde at sige, at det her med at putte alle plasttyper tilbage i strømmen og vil lave fødevarekontaktmaterialer ud af tidligere fødevarekontaktmaterialer, det er nok ikke altid den mest hensigtsmæssige ting. Men der er jo mange andre ting, man kan bruge de her materialer til. Der skal også laves havestole og alt muligt andet, og de er måske knap så kritiske. Og så var der den sidste, der, det var genanvendelse af medicinemballage. Og det vil muligvis være muligt for faste præparater, det vil så sige pilleklæsdoser. Men hvis det er flydende, eller ikke faste præparater, så er det nok vanskeligt at se, at vi kommer videre med det. Men igen, det er jo noget med at tænke på, jamen, hvad er det for nogle emballagetyper, man benytter sig af. Vi ser, at der har været en trend fra glas, altså for eksempel hvis vi kigger på pilleglas, fra glas over i plast, og det var så i første omgang noget polyethylen, man så. Og nu ser vi også meget ofte PET. Og hvis det er glas, så er det er jo fint. Det er jo nemt at gennemvende. Der er ligesom taget højde for, at der kan ikke ske nogen forurening. Hvis det er polyethylen, polypropylen, så ved vi godt, at det er plasttyper, der er meget åbne over for optaget stoffer. Så der kunne man godt forestille sig, at der kom noget. Og så har vi så endelig PET, som ved en plasttype, der er meget lukket. Og derfor ikke optager stoffer helt så nemt, og på den anden side måske også lidt vanskeligere at rengøre. Men vurderingen er, at det er ikke så stort problem, som man godt tillader 5% ikke FKM til FKM. Så man kan altså muligt arbejde videre med det her, men hvis man skal sikre, at det her det er sikkert for forbrugerne, så bliver man altså nødt til at sørge for at få lavet nogle dokumentation. Og det der Jonas og Rikke kommer ind. Og så lige en sidste ting, det er, som jeg sagde tidligere, det her med, at der dukker rigtig mange produkter op på markedet lige nu, hvor vi ser, at det er genbrugs-PET eller andre ting fra Kina, der bliver anvendt til
babybestik og hvad ved jeg. Det vil jeg meget anbefale, at man lader være med at bruge, eller lader være med at købe. Det er lidt ligesom det her bambusmelamin, vi havde et vælgehyr med en årgang. Det er simpelthen ikke lovligt, og det er der en grund til. Ja, det var sådan ordene herfra. Jeg er tilbage til dig, Christina. Yes. Og jeg tror, at med øje for tiden, så de spørgsmål, vi har fået, dem besvarer vi direkte. Så hvis der er flere af jer, der har spørgsmål derude, så kan I bare skrive dem til mig, så skal jeg nok vende tilbage på det. Og ellers så vil jeg på vegne af Forest Technology og vores kære specialister, der har fortalt jer noget om deres arbejde, sige tak, fordi I lyttede med. Og vi vil holde jer opdateret, når der kommer mere på hele producentansvaret for emballage, og hvordan at vi ellers kan tilbyde os. Og så har vi jo tidligere holdt et møde om transportemballage, og hvis man er interesseret i at se det, så kan man godt få det eftersendt, så kan man også skrive til mig. Så med det sagt, så vil jeg sige tak for i dag.